hedder Sanja, og jeg går i 1. C her på NSG. Fagligheden her på NSG vil jeg mene er sygt god. Altså, folk, der er her, de er her virkelig for at lære. Men det er også virkelig godt i det lærerne. De laver sådan introduktioner med powerpoints og giver os sådan, ikke sådan bare skriftlige sidde-ned-opgaver. Selvfølgelig har vi skriftlige opgaver. Altså det er gymnasie, ikke? Så kan det være, at vi skal finde information og noget i samfundsfaget. For eksempel, vi har en VM i Katar. Fordi sådan, så skal man lige engagere sig det med, og så sådan virkelig høre til, hvad andre siger. Det lærer man jo altså også sygt meget af, især i samfundsfag, når det er sådan, det er lidt mere humanistisk fag.